Her står jeg på talerækken blandt jer mænd på grundlovsdag og får lov at tale og stemme ved valgene. Det måtte min farmor, der også hed Karen, ikke. Hun fik først stemmeret nøjagtigt i dag for 95 år siden. Dengang var hun 27 år gammel, og hun var også den meget heldige indehaver af en studentereksamen. Det var der jo få, der måtte dengang, og der slet ikke kvinder. Det var helt nyt, at kvinder måtte få så meget viden i hovedet. Så det er jo slet ikke nogen selvfølge, at vi kvinder må tale offentligt, stemme eller uddanne os, og heller ikke her i landet. Hvis vi ikke hæger om de her rettigheder, hvem skulle så? Der kan hurtigt, sådan 100 år små rettigheder, kan hurtigt forsvinde i historiens afdel ingenting. 100 år. Så vi har ikke nogen pant på de rettigheder, og derfor undrer det mig også, når især mange unge kvinder siger, at jeg er ikke feminist, og jeg vil gerne have retten til at gå i højhælede sko. Det er fedt, du har retten til at gå i højhælede sko, men hold fast ved feminismen. Her står jeg iblandt jer andre danske borgere på grundlovsdagen og har borgerrettigheder. Det havde min tiptipoldefar Nathan ikke, selvom både han og hans far var født og opvokset i Københavnstrup og havde boet og arbejdet her hele deres liv. Det var nemlig sådan, at det først var med indførelsen af en særlig anordning, der ophævede særlove for jøder i 1814, at Nathan som 28-årig fik borgerret i sit fødeland, og så først derefter kunne søge om optagelse i handelsstanden. Alligevel, fordi det har vi dokumenter på, alligevel så ville lavet for hosekræmmere og klædehandlere i København ikke optage ham året efter, da han prøvede at blive medlem. Oldermanden udtalte, og det står skrevet, som det står hos Andersen, at ved afslaget, der skrev han, ansøgeren kunne ikke ansættes ved siden af de optagende hosekræmmere, der alle har været udmærkede borgere og retskaffende handelsmænd. Det er særdeles ønskeligt, om jøderne mere kunne anbringes ved andre borgerlige næringsveje end handlen. Til den handelsånd, der i almindelighed hersker hos dette folkeslag, er, som erfaringen viser, næppe den nyttigste for staten eller handlen. Så de ville bare ikke have Nathan med. Men det blev overtrumfet af myndighederne, som sikkert ville vise, at deres lov fungerede, fordi at Nathan var vist nok den eneste, der det år blev optaget, og der står, at jøden Nathan Levin Nathan er alligevel blevet optaget. Så af det lærer vi, at borgerrettigheder sikrer ikke nødvendigvis nogen mod diskrimination. Det er ikke nogen selvfølge, bare fordi det står i paragraferne, at vi behandler hinanden ordentligt. Det er ingen selvfølge, at vi jøder, eller vi danskere, eller vi kvinder, eller vi mennesker har borgerrettigheder. Og det er ingen selvfølge, at vi undgår smertefuld udelukkelse fra samfundets almindelige liv. Og derfor undrer det mig, når jeg hører så mange medmennesker her i landet tage så let på vores valgret, at de ikke gider at tage stilling til den. At de tager så let på retten til at bedrive erhverv. At de ikke rigtig gider at tage et erhverv eller have et erhverv. At de tager så let på retten til at handle politisk og mene noget. Retten til, for nogle af os i hvert fald, at opholde os frit i landet og være beskyttet mod de fleste angreb. Ja, faktisk retten til at eje os selv og ikke at være ejet af andre under slavelignende forhold. Nå, her står jeg så blandt jer andre danske medborgere og behøver ikke at frygte, at politi, militærfolk eller private militiaer pludselig dukker op, fordi de står derude bag gardinet og ventede på, at jeg skulle sige noget forbudt, og henter mig lige om lidt til fængsel, tortur eller død. Den frygtløshed havde min far Werner ikke, da han i 1943 måtte holde sig skjult og derefter flygte ud af landet i en læk robåd, der heldigvis først sank lige ud for den svenske kyst, men i øvrigt kostede sådan noget som en halv årsløn. Vi, der er her nu, er heldige, fordi vi i det store og hele lever i et land,
hvor voldsniveauet er ret lavt, og hvor selvbestaltede mafiagrupper og såkaldte private vagtværn, der reelt dækker over militiagrupper og den slags, stadig er på ret lavt plus, uanset hvad vi hører, der foregår rundt omkring. Men det er jo ikke nogen selvfølge, at de forbliver på lavt plus. Og i praksis så betyder det, at vi selv skal være med til at forhindre, at de blusser op. Det er nemlig ikke nogen selvfølge, at den slags alternative magthavere ikke overtager et by eller et land langsomt, og det er at dermed simpelthen underminere alt det, som vi har opbygget gennem århundrederne. De truer sig jo til beskyttelsespenge, de dominerer hele ungdomskulturen, de udøver uforudsigelig vold mod folk forskellige steder, så man aldrig skal føle sig sikker. De udøver vold og mobber dem, der ikke makker ret. Kig bare på Italien eller Rusland. Det er lande tæt på. Nogle af dem er vi ligefrem i union med. Der sker lidt af hvert der. Alle de her skønne rettigheder og muligheder, det kræver faktisk dagligt hårdt arbejde for os alle sammen. Vores bidrag til at fastholde et åbent og tolerant og frit og rimelig menneskeligt samfund, man kan så være kyniker, handler jo simpelthen om at fastholde muligheden for stadigvæk at være her sammen, selvom vi synes hinanden stinker, som vi tit synes. Fordi ellers er det jo bare den hårdeste, eller den mest kyniske, eller den voldeligt kyniske overlevelse, der gælder. Så det handler jo om, at i det helt små og det helt daglige, at gå imod vold på offentlige steder, mobning på arbejdspladsen, racistiske og chauvinistiske mobninger og vold og sådan noget, både hjem og offentlighed. Og her kan vi lære noget af Bismarck. Ham synes jeg ellers ikke, jeg kan lære særlig meget af. Andet end det er noget med nogle bolcher, som nogle gange fylder for meget i munden. Men Bismarck sagde, mod på slagmarken, det er vi gode til. Det er vores fælles arv i Europa. I Tyskland var han meget optaget af Preussen. Men, sagde han, de vil opleve, at det er meget få respektable folk, der har moralsk borgermod, civil courage. Det ord brugte han vist nok for første gang. Og det vil jeg lige slutte af med at sige noget om. Fordi hvis vi skal fastholde de fantastiske muligheder, jeg lige har nævnt, jeg har fået, som I har fået, for at være her sammen, så kræver det ikke kun en masse lovgivning. Nogle gange virker lovgivningen jo søvndysende, folk gider ikke at handle selv. Civilt mod, eller hvad vi skal kalde det, og ikke militærsk mod. Nu taler jeg ikke om de her trusler på tæven. Det skal vi holde fast i. Men hører tit folk sige, hvis jeg havde vidst det, så havde jeg grebet ind. Senest har der været Tøndersag og Brønderslevsag, og naboer, der ikke rigtig turde gribe ind, eller var det nu også, og kommunale medarbejdere, der er bange for at blive fyret, den slags. Eller bare en kommunaldirektør eller 5, der er bange for at overskride Finansministeriets budgetter. Men det handler jo om at vende det blinde øje til. Og det med mishandling af børn er det mest tydelige eksempel. Men der er også den lille mobning på arbejdspladsen. Der er chefens fiflerier i IT, factory og banker og sådan noget. Og whistlebloweren, som bagefter måske får 2 minutters taletid, og så faktisk er en død mand resten af livet. Fordi selvom de lovpriser ham, så er der ingen, der rigtig vil ansætte ham bagefter. Så moralsk mod, civil courage, borgermod eller bare medmenneskelig mod, det er en særlig form for social handling, der finder sted i konkrete situationer. Konkrete situationer er vigtige, for det kan godt være, at der er mennesker, jeg ikke gider at støtte sådan til daglig, fordi jeg synes, de er åndssvage, eller jeg er meget uenig med dem. Men i en konkret situation, der skal jeg være der for dem, uanset hvem de er, og hvad de kan eller ikke kan, og hvad de mener. Så det handler om at ture at gå ind og sætte sin egen personlige integritet i spil og forsvare ens medmennesker. Det er helt grundlaget for borger-citizenskabet. I nogle lande i Tyskland, der har en historie, som siger sparto på de her områder, der har man faktisk mulighed for at lære at gå i træning og lære civil courage. At træne sig i for eksempel at ture og standse en voldsmand, der er i gang med at terrorisere en hel togvogn. I tide og uden at sætte sig selv alt for meget i risiko. Men sådan noget kan jeg ikke se findes i Danmark. Det tavse flertal dræber. Det dræber ikke kun mennesker, det dræber også demokratier. Det dræber også udvikling, innovation,
nyskabelse og vækst. Og jeg har fundet en liste over, hvad man skal gøre, hvis man ser en voldsmand angribe nogen. Og den synes jeg egentlig også passer meget godt på alle mulige andre forhold omkring det at være medmennesker i sådan et samfund som vores. Der står, jeg hjælper uden at sætte mig selv i alt for meget fare. Alt for meget. Men det der med helt male, jeg tænkte, jeg er den, der har skrevet, det står der ikke noget om. Jeg opfordrer andre til aktivt og umiddelbart også at hjælpe. Jeg holder mig opmærksom og indprænter mig gerningsmandens træk, men jeg tænker, indprænter også lige hans egenskaber, så vi kan undgå, at flere af den slags bliver lavet i vores samfund. Jeg tør godt at kaste mig ud i at organisere os lige her der på stedet, at tage ledelsen i situationen, uden at bede om lov af nogen. Jeg tager mig af ofrene, uden at være skrevet, fordi jeg var på vej til et vigtigt møde. Og jeg står til rådighed som vidne, og her mener jeg også vidne i bred forstand. Det kan også være over for historien. Og hvis vi gør sådan, så kan det være, at vi ikke behøver at vente til vi har haft en borgerkrig, før vi begynder at være i dialog med hinanden, ligesom i Sydafrika. Og så tror jeg, at generationen, det at inddrage på tværs generationer også at give børn og unge et ansvar for det her, det er ekstremt vigtigt. Så kan vi måske sammen generobre det offentlige rum, som er utroligt dødt i Danmark, og det er altså ikke kun fordi, at det er vinter så stor del af året. Men man skal lige uden for Café Latte-zonerne i København, der er der sgu ikke så meget offentligt rum, og lige nu bliver der også skåret i lokale forsamlingshusets budgetter og kulturhus og sådan noget. Så hvor skal man mødes? Vi skal i hvert fald mødes, vi skal tale sammen. Hils på folk, det koster ikke noget. Se den anden i ansigtet, selvom han er en idiot. Anerkende, at han er et medmenneske, selvom du er dybt uenig med ham. Undgå vold og mobning. Og forvent, at folk bidrager, og forvent, at du selv bidrager. Pil ispapiret op, du lige har smidt. Og så, lidt ligesom du sagde, så skal du også anerkende det, andre folk kan, også selvom de ikke passer ind i den faste kageform, eller den akkrediterede lean-standard. Så er det et godt sted at starte, og jeg synes, at C21 det er en slags spejderbevægelse for voksne, det kan jeg godt gå ind på.